Hvad? Intet velkommen til en gammel ven? Nej, du kan ikke være i live. I troede virkelig, I var noget, hva'? Besejr dronning af Grimoria. Desværre for jer er jeg her stadig. Stans hende! I naive fjolser. At bruge grumstenen som latterlige smykker. I har ingen anelse om, hvor mægtig den virkelig er. Du er præcis lige så tåbelig og dumdristig, som din far var. Sofia, du skal ikke høre på hende! Bland dig udenom, Ava! Ja, bland dig udenom. Hey, hold dig væk, lugtetrold! Hvor groft der er forskel på trolde. Jeg vasker mig. Jeg er ligeglad! Jeg ved ikke, hvordan du kom tilbage, men du får ikke lov at blive. Hvad er der galt? Kan du ikke slå mig med din egen magi? Pas på, hvad du ønsker dig. Hvad er der galt? Kan du ikke lide vores trylletrik? Pas på! Nå, hej River. Lidt af et vådskud, hva'? Fik du den? Det kan du altså gøre bedre. Helt ærligt, jeg har gået med den i så lang tid og venter på det perfekte øjeblik. Venner, Sofia har brug for os. Hendes styrke er svækket. Vi har chancen for at standse hende. Stenen! Værsgo, deres hundselighed. Vi fik, hvad vi kom efter. Resten af det her er spild af tid. Kom tilbage og kæmp, din kujon! Vi ses snart. Nå, Ravencella er vist tilbage. Frøken Primrose! Tansy! Men hvor er lærerne, når man faktisk har brug for dem? Ja, det er mærkeligt. Med mindre overrasker de mig med min egen heltestatue. Lad være. Så ville de have taget mål for flere måneder siden. Derfor fik de mine, da jeg tjekkede ind. Glem lærerne, vi spilder tiden. Jo længere Ravencella har til at samle grum magi, jo sværere bliver hun at slå. Vi må afsted nu. Sofia, jeg tror ikke det... Selvfølgelig vil du ikke afsted. Ravencella er svag. Det her er vores chance for at slå til. Ja, jeg synes, at vi skal sige det til lærerne først. Så læg en plan, og så klemme et par runder ind med taktisk rollespil. Seriøst, Layla? Jeg er altid seriøs omkring taktisk rollespil. Frøken P, Frøken Fury, vi har forfærdeligt nyt. Jeg ved alt om statuen, og den er ikke længere en overraskelse. Men jeg tager selvfølgelig imod den. Endelig! Hvor har I været? Vi har været i klasselokalerne og undervist, som vi er ansat til. Nå, der skulle vi nok være begyndt. Hvad helt nøjagtigt er det, der foregår? Ravencella, hun er tilbage. Hvad? Det kan ikke passe. Det er hun, og hun bliver stærkere for hvert sekund, vi spilder på at stå her og gøre ingenting. Jeg underretter de andre. Vi er lige bag jer. Ikke tale om. I bliver indenfor, langt væk fra fare. Hvad? Hvorfor er det altid planen? Vi har mødt Ravencella før. Ja, og vi slog hende totalt. Altså, indtil hun kom tilbage. Lad os tage med. Vi kan hjælpe. Nej, det er alt for farligt. Hun er langt mere hævngær i denne gang. Hvem ved, hvad hun er i stand til? Der er ingen tid at spilde, Evelyn.
Vi vil forsvare skolen, men I må forblive i sikkerhed og blive indendøre. Nixon. Under ingen omstændigheder. Hvor er du? Vi finder dig. Nej, Sofia, det må I ikke. Hvad? Men far, vi kan hjælpe. Det er alt for farligt. Du må stole på mig. Jeg klarer mig. Det er dig, jeg er bekymret for, Sofia. Vores riger er forbundet af en magisk tråd. Jeg kan se glimt og høre hvisken, og de advarer mig. Om at Ravencella kommer tilbage. Ja, vent. Hvor ved du det fra? Fordi det er hun allerede. Og hun har en indjørning lavet af grum magi, der næsten forvandlede mig til sten. Vi var ikke stærke nok til at bekæmpe hende. Hvad skal vi gøre? Det ved jeg ikke. Jeg beklager, men jeg har ikke noget magisk svar. Så kom tilbage og hjælp os. Hvis du bare fortæller, hvor du er, kan vi... Sofia, det kan jeg ikke. Skal vi så bare kæmpe mod Ravencella alene? Jeg kan se så meget af mig selv i dig. Jeg prøvede også at gøre alting på egen hånd. Jeg var ikke afhængig af nogen andre. Men se, hvor jeg er endt. Hvis jeg havde taget imod hjælp, kan det være, at du har brug for venner ved din side. Dem har jeg. Dem havde jeg. Men Ava blev ved med at gå i vejen, og det er nemmere bare at klare tingene selv. Sofia, jeg har ikke noget hemmeligt våben til at bekæmpe Ravencella. Men jeg ved, at du ikke kan klare hende alene. Måske kan denne Ava hjælpe dig. Det lyder, som om hun prøver. Jeg tvivler. Hun må hade mig nu. Venner skændes. De sårer hinanden. Men det betyder ikke, at venskabet er forbi. Det betyder bare, at I må tale med hinanden. Virkelig tale med hinanden. Jeg må løbe. Jeg har været her for længe. Hvad? Hvad er det, der sker? Du skal ikke tænke på mig. Red enhjørningøens magi. Værn om dine venner. Forson jer med hinanden. Hel jeres knuste hjerte. Hele vores knuste hjerte? Nej, far, jeg bør. Jeg har brug for dig. Sofia, jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Du hørte ham. Vi må finde Ava. Hvor ydmygende at stå og lave de her ansigter for evigt. Hvad er så det næste? Måske jeg smider jer ned på bunden af en sø. Eller spærrer jeg ind i et krystalfængsel. Jeg har det! Jeg får hele øen til at forsvinde! Nøjagtigt, som du gjorde ved mig. Ja, tiderne skifter. Det hele går endelig efter min plan. Så at lade de unge slippe væk var en del af din plan, Deres Majestæt. De børn er magtesløse over for mig, nu hvor jeg har en enhjørning. Jeg kan også spille deres spil, og jeg er stærkere, bedre. Ubetydelige kryb. De kan ikke standse mig. Men skal vi ikke have det lidt sjovt? Jage dem lidt, og så føre dem hertil. Jeg troede, vi var færdige. De skal sidde og se på, mens jeg tilintetgør deres elskede enhjørning akademi. Og så knuser vi også dem. En lille gave, der kan hjælpe med at knuse. Kom så! Der er stadig tid! Det må der være! Sådan, Wildstar! Du troede ikke, vi ville lade dig hænge, gjorde du? Ava! Hvordan vidste du, jeg var her? Tja, det gjorde jeg heller ikke, men lige for jeg tænkte, at synernes sø gjorde, og her er du, uden sø eller noget. Jeg er virkelig ked af alting, og jeg... Nej, jeg er ked af det. Du passede jo bare på mig, som du altid gør. Selv nu.
Jeg er ikke vant til at have rigtige venner, som bekymrer sig om mig. Så jeg skubbede dig væk. Men jeg har brug for dig, Eva. Kan vi være venner igen? Nej. Hvad? Ikke bare venner. Vi BVFFFF'er. At redde dagen er det, enhjørningrytter gør. Og det er det, jeg skal sørge for, at I også lærer. Men uden at ride. Sådan! Vi skulle egentlig have arbejdet på spring i dag, men det er ikke en god indendørsaktivitet. Så lad os se, hvad der står i den her om at springe. Nå, hvem kan fortælle os, hvor mange skridt en enhjørning tager før et spring? Så mange den skal bruge? Faktisk er der ikke nogen fast numerisk standard. Skridtlængde afhænger af enhjørnings højde, springet og handlingen på underlaget. Hvis I finder side 54 i bogen, ser I nogle fine formler, der hjælper med at beregne både kurs og momentum, der er nødvendigt forud for et hvert spring. Men ingen af dem tager højde for hver enhjørnings unikke magiske egenskaber, så... Tæt på. Men du må spare på magien. Uden rent vand får du den ikke tilbage. Vi er på vej med Storm og Wildstar. Situationen med vores vand er bizarre. Gider du lige? Tja, jeg behøver ikke synge, hvis nogen vil tage sig tid til at tale lidt med mig. Wow, er jeg usynlig? Storm, har du fået usynlighedskræfter nu? Seriøst, hvad er der galt? Det er mig, der har verdens dårligste dag. Hvorfor får jeg den kolde skulder? Hvorfor tror du? Fordi jeg gør dig mundlam. Synes du, Ravenselle er morsom? Du tager måske ikke noget af det her alvorligt, men det gør jeg. Min far offrede alt for at besejre hende. Hun tilintetgjorde næsten vores indjørninger, og du laver sjov med hende. Bare glem det. Det gør jeg faktisk. Gør hvad? Tag det alvorligt. Jeg mener, da vi fandt Ravenselle, blev Storm næsten, du ved... Og nu med den grumme magi, der angriber alt, tænkte jeg bare, at hvis jeg kunne sprede lidt latter, ville det ikke virke så skræmmende mere. Men du har ret. Jeg tænkte ikke på, hvad det betød for dig. Det er jeg virkelig, virkelig ked af, Sofia. Undskyldning modtaget. Au! Sagde du ikke undskyldning modtaget? Nu er den modtaget. Men du gør det ikke igen. Klart. Lektie lært. Med den skærende smerte i min ene arm. Kommer du? Betyder det, at jeg er inde i varmen igen? Nej. Men du er ikke helt ude i kulden. Yes! Fremskridt! Ja, tak. Så når jeres enhjørning hopper over springet, skal I ligesom følge dens bevægelser. Hælene ned og så... Ved I hvad? Skal jeg ikke lige finde en tavle? Og en ispose til min stakkels popo. Mand, klasseværelset er virkelig ikke hendes hjemmebane. Hvorfor viste hun det ikke bare med Rush? Sofia har været væk i lang tid. Du tror ikke, hun tog ud for at bekæmpe den grumme magi, gør du? Alene? Aldrig. Det vil hun aldrig gøre. Seriøst? Det lyder som noget, hun helt sikkert ville gøre. Nej, og hun vil ikke bringe sig selv i fare uden at sige noget. Det har hun lovet. Hun kom sikkert bare ned til stalden, og hendes vrikkevask var væltet, så hun skulle tage op. Eller måske var der en puffhopper, der tog moppen før hende, og hun red efter den. Men så får hun vild i skoven og har brug for hjælp. Ja, det er helt sikkert det, der er sket. Hvad fabler I om? Sofia løj for Ava og red ud for at bekæmpe grum magi alene. Hvad? Det er så typisk hende. Helt ærligt. Hun kan da ikke rende med alle hæderen. Fint. Men kun fordi Sofia har brug for hjælp for at fange den puffhopper, hun helt sikkert er efter. Hvordan finder vi ud af, hvor Sofia tog hen? Måske skulle vi starte på biblioteket. Finde bøger om sporinger. Eller vi kunne følge efter dem.
Hvor end der er problemer, er Sofia nok lige i nærheden. Glimrende hold. Som bedstemor Rosemary altid sagde, pasning og pleje gør parne seje. Kom nu, det bliver så sødt. Wow! Fair nok, vi tager den over natural. Flot mønster, Ava. En lille flætning giver dagen retning. Tak. Sofia viste mig, hvordan man flettede sådan her i sidste uge, og jeg har øvet mig, og faktisk ved jeg ikke, om jeg kan lide det sådan. Nå, men der er masser af flotte muligheder at vælge imellem. Rhapsody har selv en svaghed for franske flætninger. Bare rolig, Leaf. Jeg kan nogle flætninger, der er meget flottere. Som om. Kan jeg blive bortvist igen? For de her spændinger er langt værre. For sjov, mest. Ikke spændingerne. De er stadig forfærdelige. Frøken Rosemary, vil du vise mig, hvordan jeg striler mig ud af den her samtale? Hvad? Layla, tag dog med dem. Mig? Det kan jeg da ikke. Jeg er virkelig dårlig til konflikter. Okay. Hej, må jeg låne noget af din glimmerspray? Jeg har noget. Min egen opskrift. Ekstra glimmer. Hun spurgte mig. Du behøver ikke at blande dig i alting. Nå, jeg vidste ikke det, at hjælpe en ven var at blande sig. Hvad siger du, Glacier? Jeg må løbe derover og strile hendes ansigt. Jeg sagde jo, jeg er dårlig til konflikter. Min tur. Okay, så er det nok. Kan I ikke bare kramme og komme videre? Det er det, I gør, ikke? Krammer. Du skal ikke se på mig. Det her er meget bedre end deres sædvanlige glimmer og regnbuevenskabstime. Nej, tak. Kan vi lige koncentrere os om pleje? Det her skal være afslapning for jer og jeres enhjørninger. Det er synd for Ava. Hun vil jo bare hjælpe. For Ava, det er Sofia, der blev revet væk fra sin fars genfærd. Genfærd? Jeg troede, det var en besked fra hendes underbevidsthed. Tror du på genfærd? Gør du ikke? Hvorfor går I så meget op i det? Det er deres sag. Hvis de vil have hinanden for evigt, hvad så? Det kan godt være, at du ikke har et hjerte, Valentina. Men resten af os kan mærke den her lille følelse, der hedder sympati for Ava. Du mener vel, Sofia? Også dig, Layla. Er jeg den eneste, der er på Team Ava her? Det er bare... Sofia tror virkelig, at hun talte med sin far nede ved Synernes Sø. Ikke, at jeg tror, det passer, men det vigtigste er, at hun gør. Ja, det er ret svært at komme over, Rory. Hallo, fokus! De her enhjørninger striler altså ikke sig selv. Okay, rytter. Timen er forbi. Nogen, der vil med ud og samle blomster til mere glimmerspray? Jeg har en ny opskrift i det, jeg virkelig gerne vil prøve. Hent. Den er lilla. Jeg vil gerne, men vi har allerede lovet Sofia, at vi vil ride en tur senere. Jeg kan samle blomster med dig, Ava. Det er jeg vildt god til. Nej, det er okay. En ridetur lyder virkelig sjovt. Er der plads til 2 mere? Jeg lover, at hvis du får problemer, så antager jeg bare, at du er på endnu en vigtig mission, og lad være med at hjælpe. Ava, jeg har brug for plads. Bare rolig. Hun bliver god igen. Hvis det hjælper på noget, er jeg på at se, hvordan det udspiller sig, og lad mig underholde holdet. Tak. Det var så lidt. Jeg tror ikke, det er personligt. Altså, ikke rigtigt. Da vi tømte køleskabet i nat, virkede Sofia mere nedtrykt over sin far end vred på dig. Skønt. Jeg ødelagde det med hendes far, og hun tog på køkkenrov uden mig. Ja. Nå, ridetur. Lad os få
gang i den. Se senere. Hej. Tak, Leaf. Det skal nok gå. Hvis Sofia har brug for plads, så skal hun få det. Det hele styrter sammen. Døren var der her, var den ikke? Hvorfor er den lige pludselig blevet væk? Jeg går aldrig ind i et mystisk tempel nogensinde igen, uanset hvor flot det er. Vi gør aldrig nogensinde noget igen, hvis ikke vi kommer ud herfra. Mand, nej, hvad gør vi? Vi finder på en plan og spiller helte. Undskyld dig. Hvis nogen her skal være en helt, er det åbenlyst mig. Er det en udfordring? Hvad? Nej, det er udfordringen. At redde vores venner fra at blive mast er udfordringen. Layla, som den eneste fornuftige stemme her. Nogle idéer til, hvordan vi redder vores venner fra at blive mast? Okay. Jeg har det! Det her tempel er bygget af regnbuesandsten. Fedt at vide. Det styrter nu stadig sammen. Sandsten er en meget porøs sten, Valentina. Hvis man fryser dem, går de i stykker. Vis hende, hvordan, Glacier. Det kan ikke slutte her. Liv har lige lavet de her fede venindearmbånd til os, og jeg har slet ikke skrevet om dem i min dagbog endnu. Ava, se! Kom så! Layla, Glacier! Det styrter sammen! Ender og enebær. Ja, I klarede det! I skulle have set Layla og Glacier. De var sådan, bush, kabav, slam. Okay, det var mere sådan, og så videnskab, og så slam. Tak, Layla. Vi står i gæld til dig. Og også til jer. Tak, fordi I reddede Wildstar og mig fra at falde ned i den kløft før. Det er jo det, man har BVFFF'er til. De stakkels planter. Den grumme magi, den fløj forbi os. Ja, vi så den også. Men vi besejrede Ravensella. Så hvorfor er hendes grumme magi her stadig? Jeg ved det ikke, men vi må sige det til frøken Primrose. Elever, jeg har dårligt nyt. Grum magi er endnu en gang blevet set på Enhjørningøen. Igen? Jeg vidste det. Nej. Hvordan er det muligt? Nej. Da Ravensella blev besejret, troede vi, at det betød, at hendes magi var væk for evigt. Men det lader til, at noget af magien stadig er her. Men I skal vide, hvor en grum magi gemmer sig, så finder vi den. Indtil da må I alle udvise vagtsomhed. Grum magi har umådelig styrke. Den er en trussel mod os, mod enhjørningerne, ja, selve øen. Godnat, Liv. Prøv at undgå at have mareridt om, du ved hvad, magi? Grum magi. Slap af. Vi har mødt det før og vundet. Vi skal bare gøre det igen. En Fury sænker aldrig paraderne, Valentina. Grum magi er en uforudsigelig kraft. Det, man har set den gøre før, gør den ikke nødvendigvis igen. Ja, tante. Og af den grund har frøken Primrose valgt at fremskynde alles træning. Få noget søvn, for i morgen skal Safirsalen ud på prøvebanen. Sagde hun lige på prøvebanen allerede? Wow, jeg tror, Layla overbelaster hjernen igen. Heldigvis har jeg ingen idé om, hvad Fury taler om, så jeg har det fint. Hvad er prøvebanen overhovedet? Det er en udfordringsbane gennem noget af øens allermest udfordrende terræn. Mand, så ved jeg det. Det plejer kun at være for øvede ryttere. Øvede rytter, hva'? Det lyder som en fest for mig. Ja, sådan en fest, hvor du får en anden plads. Hvad? Tror
du, at du kan slå mig på en bane? For jeg har en stak springbanetrofæer, der siger, at du godt kan glemme det. Jeg ved, du er vant til at være en stor fisk i din lille ponydam, men du kan ikke hamle op med en Fury, når det kommer til enhjørninger. Ha! Jeg glæder mig til at se dit ansigt i morgen, når du tager fejl. Kom så, River. Lad os lave lidt aftentræning. Vær klar til at bide i enhjørninggræsset, Valentina. Tro på det. Bare rolig, River. Jeg finder på noget. Valentina! Du og River fik os ud af den kløft, så vi får jo ud af det her. Så skruer vi op for varmecenter. Ja! Pletskud. Okay, Sursen. Bare fordi vi fiflede med grumpmagi tidligere, betyder det ikke, at jeg ikke må nyde det her nu. Godt gået, Valentina! Er du okay? Wow, Valentina, jeg fatter ikke, at du bare løb ind på den måde. Uden omtanke eller en plan, der virkede, eller input for nogen som helst. Lad nu være med at gøre det vildere, end det er. Det er langt værre, end vi troede, frøken Primrose. Jeg havde aldrig forestillet mig, at Ravencella kunne efterlade sig så meget grum magi. Det er en trussel mod hele øen. Det er afgjort. Alle sammen, rid omgående tilbage til skolen og bliv der, til I får andet at vide. Det er bare for meget. Tabre enhjørningeryttere sidder ikke bare og glor, til de får andet at vide. Det gør min far i hvert fald ikke. Enhjørningrytter under oplæring har måske andre regler. Som, nej, Ava, din enhjørning må ikke sove i din seng. Hun er for stor. Du skal ikke fortælle mig, hvad jeg har plads til. Jeg ved ikke med jer, men da jeg så al den grumme magi... frøken Primrose prøver bare at holde os i sikkerhed. Men jo før vi får bugt med den grumme magi, jo før er vi i sikkerhed. Glimrende pointe, men frygten er der stadig. Altså, vi er på skolen for at beskytte øen. Sidst jeg tjekkede, kan vi ikke beskytte noget, når vi gemmer os her med at have glitterhår. Ikke for noget, Ava. Det er fint. Men hvad skal vi så gøre? Vi ved ingenting om grum magi, udover at det giver os myrekryb. Tja, der er en bog på biblioteket, der kan hjælpe os. Eller gøre os mere bange. Eller begge dele. Ja, helt sikkert begge dele. Hvilken bog er det? Den hedder Samlebogen, og den er helt fantastisk. Og den er også lidt forbudt. Men hvis vi bruger den, kan vi lære mere om grum magi, og måske hvordan man besejrer den. Så er vores pyjamas party officielt slut. Kom så. Men vi skal jo blive her. Frøken Primrose sagde jo bare, at vi skulle blive på skolen. Biblioteket er på skolen, så ingen regler er brudt. At opsøge farer er ikke lige mig, men forskning totalt meget. Biblioteket er teknisk set lukket lige nu, men herr Tansy sover heldigvis virkelig tungt. Bøgerne larmer altså. Ja, han bliver ikke noget problem. Philbin, Rory, pas på de små ællinger. Kysten er klar. Jeg er ikke biblioteksekspert, men der er mange bøger herinde. Nogle er flere 100 år gamle, bare så I ved det. Det vil tage en evighed at finde den, vi skal bruge. Eller nogle sekunder, hvis man ved, hvor man skal lede. Og det gør jeg. Med Samlebogen. Alle bøgerne er magiske, men den her er noget helt særligt. Den kan samle al information, biblioteket har om alle emner. Man lægger bare hånden tungt på omslaget og siger, grum magi.
Wow, han sover virkelig tungt. Løgn! Det der